Men man kunne jo også bare brænde for kirkegårde, eller for en bestemt kirke i en sogn, eller gøre noget for gamle mennesker, eller gøre noget for børnene, eller gøre noget for... Man kan have forskellige indfaldsveje til, at det vil jeg gerne gøre noget for. Og det har man mulighed for at sætte sit præg på, når man sidder i et menighedsråd. Der har man en kæmpe indflydelse på det. Man kommer ind i et fællesskab, i et sammenhold, som åbner nogle gode diskussioner op, som man måske normalt ikke selv havde tænkt sig. Så tænkte jeg, det vil jeg faktisk gerne det der, fordi så kunne man jo også være med til at gøre en forskel for sit lokalsamfund. Det kunne jeg jo godt lide. Jeg kan godt lide at have hånd i hanke med ting. Jeg behøver ikke at komme i kirken hver eneste søndag for at vise min tro, men jeg gør noget for andre, og det er jo også et kristent budskab, kan man sige, ikke? Det der med frivillig arbejde, det gør noget ved ens livskvalitet, og man får også forlænget sin leveår, fordi man er frivillig.